Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord-server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Hej og velkommen hen på Wicked Mantis. Og denne gang, det har faktisk været længe siden, jeg har lavet det her. Jeg havde faktisk lavet en slags video med, med Gravity Track, som I nok kan huske. Og jeg synes ikke, vi skulle spille mere tid og komme i gang med, at jeg skal starte fra bane A, B, C, D, E, F, G og alt det der. Og nogle af banerne, de tre, fire første baner, tror jeg, har I set på YouTube. Så, men det er nogle af dem, jeg laver igen. Og det er sammen med Stjernen, hun vil også være med til at bygge det. Så det bliver hyggeligt. Så lad os gå i gang. Den giver den samme lyd igen. We'll be right back.
Har I set alle banerne, som der var inde i instruktionsmanualen? Der er også nogle baner, med man skal tænke sig om, hvad for nogle brikker, der skal lægges på, og alt det der. Det ved jeg ikke, om jeg vil lave en video om det. I kan skrive i kommentaren, hvis I har lyst til at se banerne, med hvor man skal tænke sig om, hvad man skal putte i. Så skal jeg begynde at brug hjernen til at gøre det. Så det kunne også være sjovt at lave en lille video, hvordan jeg skal få det til at køre rundt i banerne og sådan ting. Det har været sjovt, og jeg har taget mig næsten hele weekenden på at endelig blive færdig med den her video. Så det har været hyggeligt og sjovt. Stor anbefaling, vil jeg sige. 10 ud af 10, vil jeg sige. Jeg vil også anbefale noget andet, helt andet. For udvidelsespakkerne. Og alle det her udvidelsespakker, der er her. Ja, I kan selv gå ud i butikken og kigge. Så alt det her, som I ser, er købt i Body legetøj i Kolding. Og det er min favoritbutik. Jeg kan godt lide den lille butik derinde i gågaden. Så stor anbefaling. Og jeg kender også medarbejderne, de er rigtig, rigtig søde. Så de er nærmest næsten stamkunder derinde. Så I må have det godt. Tak fordi I så den her video. Til vi ses igen. Nu har jeg snakket rigtig meget. Så til vi ses igen. Hej hej.